Kasper var uheldig. Hvis jeg havde sagt noget, jeg kunne ikke engang se ham jo. Han knockede mig bare ned jo. Fra træerne. Så var det. What? Altså fordi en shotgun, den har jo sådan 6 skud, den skyder afsted på en gang. What? You don't understand shotguns? Næ? Nee. Ja, så altså, den har de der... 7 hold, altså, den har bullet splat. Men der er sådan 6 ting i, eller ja, hvad? Ja, den har bullet splat, ja. Bare prøv ja, det ved jeg godt. Men det er det... Åh, der er nogen her, Kasper. Jeg ved ikke, om det er fordi, jeg flækker, måske. Ja. Oh my god, det første jeg finder, det er en sniper. Are you kidding me? Hvad sagde du lige? Sniper, ikke? Ja, ja. Det har jeg... Det var det, du sagde. Ja, så finder jeg da også en fucking... Det er lortespil, det her. Jeg nakker en af deres venner, mig. Jeg nakker også en af. Okay, først finder jeg en sniper, bagefter finder jeg en scope der. Det er nok de to ting, jeg bare ikke vil finde som det første, mand. Holy shit. Ja, det er rigtigt nu. Fuck, hvor er der bare en af mig, det er helt sikkert. Det kan være. Nakker vi deres... Nå, Mark, der er en... Jeg er på vej over til dig, Matt. Hvor er du henne? Jeg kan høre ham, tror jeg. Oh, fuck. Eller er det dig, jeg kan høre? Jeg har lige kastet en apples lige på. Der er flere. Der blev jeg fandme debatet. Der er en ting lige under dig, Matty. Den har du lyst til. Ja, han er herinde. Okay, bare lad ham sidde. Skal jeg lige... Han er vist under mig, Mark. Han er vist under mig. Okay. Fucking idiot. Prøv lad, jeg smadrer lige taget en gang, så du ikke gør ind i chat. Kan du se ham? En idiot, mand. Nå, AR scope, det er også sniper. Men det er en autosniper, så det fucking gider jeg ikke bruge. Jeg er næsten også sikker på, at han sidder og bare venter et eller andet sted, Mark. Det er det, jeg tror også, jeg gør. Altså, jeg tror ikke, han har noget eller noget. Altså, der var sgu Den ligger i det der lille hus, jeg droppede ind ved lige der, Matty. Nede under gulvet, i gulvet. Skal vi løbe op til det der hus, der er tæt på dem, Mark? Der er et her, han over det inden for zonen. Og der er en her ved mig. Kommer PC. Der er nogen her, Matty, lige herude. Kom. Yes. Jeg har chill til dig. Kom her. Du skal ikke gå ned, før du har chill. Der kommer flere PC hen mod jer. Ja. Hvor er de hen? Lige frem 120. Jeg så kun én. Super. Så de har ikke set os endnu, det er skide godt. Så... Han har ramt det, bror. Ja. Nice. Der kunne komme flere. Så har vi begge to vilde loadouts. Jeg har en scar og en sniper. Okay. Han lå lige her. Der er en pump herovre. Jamen, de har der. Jeg har to. Bare hvis man er den grøn? Oh. Nej. Så har du andre shields, Mark? Nope. Okay. Skal vi løbe hen til det der motel, eller hvad der er? Jeg vil i hvert fald fucking gerne have noget træ nu her. Ja, men vi kan bare farme træ, mens vi huster. Jo. Nogen, der har launchpad? Nej. Nope. Har der flere? Nej, det var bare mig, der skød. Der ligger mange pumps, hvis der er nogen, der vil have dobbelt. Ja, jeg har lige taget to. Okay. Men det der ligger vist også til dig, hvis der er. Nej, jeg har. Hvad? Nogen, der har shotgun skud. Jeg har 23. Jeg har 34. Kan jeg få lidt af dig? Ja. Bare kom her. Hvis ja, han dropper sådan 10, så kan jeg droppe 5, hvis der er. Jeg har kun 5, nemlig. Ja, så bare drop 10, Mark, så drop bare 5. Du får en 15 i det hele. Okay, jeg dropper bare lidt til dig her. Hvad sagde du, 10? Ja, bare drop 10, så dropper jeg ham 5. Tak skal jeg have, gutter. Sådan noget fint med mig. Skal vi løbe hjem til motel, eller hvad er det? Ja, det kan vi vel godt. Skal du med, Matty, eller hvad? Yes. Matty, dem jeg var mod, de to personer, jeg var mod til at starte med, ikke? De havde begge to shotgun og AR, men jeg havde en grå pistol, og jeg nakkede dem begge to. Fuck, hvor de sucks. I skal prøve at se, hvordan når Ninja han spiller... Okay, der har været nogen hernede, men når Ninja han spiller, hans lillefinger, den er bare helt fucked. Og de er der stadigvæk. Men det er bare, hvis I ser ham, så bare lige mærke hans lillefinger, og det er han sådan. Prøv spiller. Prøv at vente, lad os se, om vi kan få nogle snipes på dem, så. Det kan være, han har noget byggemateriel, han bruger på lillefingeren, eller? Nej, men det er sådan, du ved, når han sætter sådan noget, hans lillefinger, den er der bare, og den bøjer bare helt ud. Altså, lige når han skal bygge, så er det sådan, han skal da ikke trykke på O. Sådan noget der, fordi han... Nej, han bruger... Han har mega mange knapper, hvis... Hans, en af dem er hit. Sikkert. Han har sådan en MMO-mus, eller sådan en... Ja. En Logitech. Der bare er 8 knapper. De har set os, gutter. De har set os. Hvor er de helt præcis henne, gutter? Lige frem for dig, faktisk. Lige bag det der ødelagt hus der. Okay, jeg lægger.
Okay. De står lidt og skyder efter mig. Der er en, der går venstre om. Åh, oh, fuck, han kommer op til højre. Ja. Det er det der hus, der han har lige bygget. Jeg prøver på at komme bagved. Og der er en herhen ved mig. En knocket. Han er ikke shit. Han er død. What? Så tager den min fucking shotgun væk. Hvad sker der? Hack. Jeg drømmer lige en snart. Er de døde eller hvad? Jeg tror der er flere, er der ikke? Var der ikke flere? Ja. Det var. Fuck, man. Jamen er alle sammen ikke døde, eller hvad? Altså jeg har knocket en. Jeg knocket også en. Okay, jeg så... Jeg ved ikke, hvad. Men... Var der en af dem, der blev ikke Maddie, knocket sådan? Maddie, har du en free spot til våben? Ja. Så kom herop. Kom for helvede. Hvor er det han? Jeg har en lille gave til dig, god i. Ja, her er han til venstre. Ja. Ja, jeg skal nok tage den venstre. Selvfølgelig skal jeg det. Det ligner ikke, der er nogen. Næh. Det kan bare være mig, der så de der planter der. Tøst. Det er den røde der, den store røde. Ja, jeg synes også lige, jeg så noget. Faktisk, lige det jeg siger, der ikke er. Okay, der er nogen. Ja. De to derovre. Lige det jeg siger, der ikke er, så synes jeg lige, jeg så noget, men jeg kan ikke lige... Det er bare en busk eller sådan. Der er nogen ved den lange. Oh my god, hvordan kan jeg miste det? Jeg skider på det, jeg skal bare frem med min shotgun her. Tjek det her, gutter. 8? Nej, det passer ikke. Det ramte mega meget. Altid det, jeg taget op i dag. Nej, det passer. Hello. Ham der bagved, han har ramt mega meget. Ej, kom nu. I stedet for at stå bagved. For helvede. Men hvor blev det bygget på? Der er en mere. Han er bag det grå hus. Ja, han er bag det grå hus. Der er en mere sådan længere bagved. Jeg han tager lige noget bandage. Han er der Danmark et eller andet sted. Så er der en længere bagved. Jeg mener der er i hvert fald. Ah, come on. Hvor er han henne? Der er en inde i det grå hus og så en ude på bakken. Meter. Oh my god. Jeg kan ikke lov til at blive her. Bare hjælp dem, Maddie, hvis der er. Der kommer flere, der kommer længe. Der kommer flere, jeg ser. Ja. Oh shit. Ja, nice. Bare gud hjælp dem, Maddie. Gud hjælp dem. Jeg kommer lige om lidt, gutter. To seng. Gutter, skal vi gå mod dem? Jeg har en boogie. Ja, det gør det, gør det. Kan vi godt. Bare push det lort, man. Jeg kan stikke ned her. 2 sekunder. Ja. Hvor de er henne? Info. De er ved siden af den grå her, den lange. Der er en, der er knocket. Så er der en nedenunder os. Der er en lige frem. Jeg kan ikke se den. Han er inde i huset, måske. To nedenunder. Oh my god. Jeg ramte den fucking meget, mand. Den der nubber er alene. Ej, det er dejligt nu. Er der nogen, der har shields? Nope. Ja. Kan jeg få nogen efter? Der var kun en. Okay. Nogen der. Oi. Der var nogen, der tog drop deroppe. Det er op mod 188. Ser dem. De er oppe på bakken derop. En af dem er low. Ja. Jeg skal lige tilbage hen, min sniper. Så er der sniper. En bag træet. Der er en. Der er en sniper herhenne, Ja, men det er mig, der har smidt den, det er fordi jeg havde en legendary RPG. Men jeg har ikke nogen RPG-skud, nogen der har RPG-skud. Nej, det ved jeg ikke lige. Ja, jeg har lige droppet nogen her. Jeg ved, ja, hvad laver kommer han der? Herovre. Der er herovre, hvis der. Jo, kommer. Åh, nederen. Jeg ser lige, hvor mange jeg har. Jeg har 10. De ligger bag en sten herhenne. Jo, kommer. Jeg ved ikke, løber de væk, dem der, eller hvad? Tror jeg. Jeg tror, de løber væk, ja. Hvor han lagde dem, han bag en sten. Bag en sten der, han. Ja. Godt. Nå, vi skal vel lov til at løbe lidt, skal vi ikke? Ja, vi skal vel løbe safe zone. Ligesom de nok gør. Nogen, der har mange ære, og skud, jeg har kun 30. Shit. Jeg ved ikke, om det var dem, der blev knocket. Jeg har 562. Okay. Jeg har 500. Har du 500? Ja. Kan jeg få nogen af dig så, måske? Ja, jeg kan være. Det er noget, jeg ikke har noget fucking shield eller noget. Nej. Altså, jeg ved ikke, om der er en, der lige sidder derinde og rejer. 16 kills det samme. Kan vi make it 20, Gunnar? Håber jeg. Åh, ja, jeg kan se dem. Hvorhen info? Sydvest, oh shit. Åh, der er
Ja, der er rimelig mange her nede ved Loot Lake. Hold da kæft. Ser dem. Ser en. Der lå sådan to stykker lige der. Der løber der er fucking fight hernede. Ja, alle sammen kæmper bare for at komme ind i safe zone. Kaster en nade, sgu da. Jeg pusher altså over mod dem, hvis der er. Ja. Der er to, der fighter hen mod venstre også. Altså mod sydøst. Eller sydvest. Han er løbet herovre, Christian Højre side. Det er tre, de er tre. Ja, jeg kommer. Fuck, det er sjovt det her, det er en fucking massiv fight det her, er du så fan. Løber ind, til siden, siden. Løber i tøjet. Og safe zone kommer, safe zone kommer. Byg højere end dem. Der er en, der er mega low, han er one hit. Han er der low. Er en mere, der er low. Der er en mere, der er one hit vest. Okay, så er det ikke ham, der er mig. Sorry. Fedt ham. Er der shield, eller shield? Ja. Ja. Okay. Jeg kommer lige og tager dem så. Og så der er folk mod 156 der han. De har lige nakket et helt hold også. Der er nogen der har nakket et helt hold der han. Det kan være de flanker også måske. Nej, de er nede på der syd. Hvor hen? De er oppe på sådan en lille ø, der er der han. Okay. Knocked. Nice shot. Fuck, Maddie, du. Så er der RPG. Sniper, mand. Og de bygger ud på... Bare skyd hans... Nice. Så er han nede i vandet. Der er en lige fremme. Knocker. Der er en close mark. Ja. Jeg blev skudt. Du. Om er nogen af dem der har shield eller medic, så har jeg virkelig brug for det. Jeg kan ikke se det. Jeg har nogen der. Slet ikke nogen af jer der har noget shield. Nej. Eller jo, det har jeg. Bare kom her. Jeg har lige præcis to tilbage. Sådan der. Det er fire tilbage, gutter, og fire tilbage. Ja, det er nok et helt hold. Men er der nogen der har mange raketter? Jeg har kun fem. Jeg har ikke nogen. Jeg har slet ikke nogen. Hvor mange har du? En. Her kommer. Får du bare nogen af mig her? Jeg tror jeg ser dem. Ja. Okay. Vi er mod 295 op på bakken der. Der er en der hopper ned. Han hopper ned. Knocked. Nice. Ah, hvor du vil, mand. Jeg missede lige fucking lidt. Skal vi ikke rush dem, eller hvad? Nej, han er ramt. Der er nogle raketter der. Han er ramt igen. Der er en med shield, der er blevet ramt. Han er mega low. Død. Der er en af dem, der er død. Shit. Det er selvfølgelig der. Der er en op på selve det der. Der er en der faldt ned. Ja, der er en helt op. Den sidste er helt op. Der er to helt op. Ramt en. Han er mega low. Nice. Knocked. Ja. Den sidste han er hoppet ned af. Jeg tror han slår den ned af bjerget på den anden side. Okay. Fucking hold up. Knocked. Og så, hvor fanden den? Nice. Sådan der. 5 kills, mand, hvor meget fik vi? Fuck nogle sniper skulle jeg fik i den der runde der sidste. Du er vild, mand. Du er fucking vild. Fuck me, mand.